denne uge i Fem Fyre flytter ind. Jeg er meget klar til at få børn. Hej. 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 Det er så dig. De er rigtig godt skåret, de her tre gutter. Du kan altså sagtens spise det. Jeg har ikke været i et forhold før. Ja, okay. Nå, så er det jo nok... 47, 48. Virker du bare meget som smart i din fart? Jeg tror ikke, jeg er din type. Fem fyre flytter ind. Så det var også to. Mandag til torsdag på TV2 og TV2 Play.